Hej, velkommen til TV-avisen. Jeg har nogle nyheder, og det her Wilhelm også. Så let's go. Jeg vil gerne sige, at Shakira, hun blev brændt. Og det er ikke så godt, men... Og så vil jeg også sige, at der har været terror i Danmark. Og så giver vi den videre til Wilhelm. Der har været en handicappet mand, som var hoppet ned i tigerburet, og han havde ingen tilladelse af sin mor, og så derfor er det ikke en særlig god dag i dag. Og vi kan sige, at det kan være, at Rusland kommer og angriber os med 24.000 atombomber. Farvel, og det var det. Det var alt fra TV-avisen. Og husk at subscribe videoen og give den et like. Så bliver vi rigtig glade, ikke? Så farvel. Nok er de ikke særlig lange, men vi vil bare gerne være gode. Ja. Vi ses! Farvel, det var alt fra TV-avisen i dag.